Velkommen til RVU's lager. I dag vil jeg vise dig nogle uundværlige produkter til din rengøringsvogn. Så prøv at komme med. Først og fremmest skal du huske mikrofiberklude i alle farver, så du har til alle dine arbejdsområder. Og husk at tage rigeligt af hver. Hvis du har et godt universalmiddel, så står det faktisk for ca. 80% af dine rengøringsopgaver. Så husk et højkvalitets universalmiddel, og så også dine specialprodukter, f.eks. en glasrens, en desinfektion, og den sidste, en stærk kalkfjerner. Husk også værnemidler, som f.eks. nitrilhandsker, sikkerhedsbriller, en detaljebørste til de områder, der er svære at komme til, f.eks. omkring armaturet, rengøringssvampe af høj kvalitet, og klare affaldssække til din affaldssortering. Vi har nu samlet nogle gode, uundværlige produkter til den generelle rengøring, men husk da også at f.eks. skafter, mopper osv. til gulvrengøring og meget mere.